Ja. Vognen er der. Jamen, Askepot, du er jo ikke færdig, barn. Jeg tager ikke med. Gør du ikke? Det var da trist. Men der kommer jo nok en anden gang. Ja, godnat. Husk nu på, når I bliver forestillet for prinsen, så må I... Vent! Vent lidt for mig. Er den ikke yndig? Kan I lide? Tror I, den er pæn nok? Askepot! Det er umuligt. Hun må ikke. Nej, det er altså ikke, hvad I kan. Børn stille. Vi har jo dog trods alt en aftale. Ikke sandt, Askepot? Og jeg holder altid, hvad jeg lover. Hvor raffineret. De der perler, de sætter prikken over ilden. Eller hvad mener du, Mathilde? Jeg er lige klar. Jeg synes, hun er... altså, din tynetøs. Det er mine perler. Kom her med den. Nej. Og se det er min skært. Hun har taget min skært. Ja, altså, nu har jeg aldrig. Nej, ikke. Det er hvad så. Og det er min bedste. Hun har jeg aldrig. Nej. Så ved hun er så huggebart. Døren dog. Det er vist nok. Skynd jer nu hellere lidt begge to. I må ikke ophidse jer sådan. Godnat.